kender I det der med, at man har nogle opgaver eller ting, man skal gøre, men man udskyder dem hele tiden, fordi de er ja, enten besværlige eller kedelige, eller man interesserer sig ikke for dem. I dag er det sådan en dag. Jeg har haft et projekt, som jeg har udskudt og udskudt, jamen nærmest lige siden vi flyttede ind, og jeg tror i dag, der vil jeg dedikere videoen til de ting, som man altid udskyder. Der er altid en eller anden opgave, en eller anden lektie eller et eller andet, man bare synes er ikke så fedt end for eksempel at stå på skateboard i lækre omgivelser eller lave et eller andet fedt, hænge ud med vennerne. Og ja, det er det, vi skal i dag. Jeg håber lidt, jeg kan få et budskab ud omkring, at det kan sgu ikke betale sig at udskyde det. Det kan det simpelthen ikke. Det her for Agnes er på. Det skal simpelthen laves fuldstændig om. Vi skal have, installeret nogle nye hylder med skuffer ud og alt sådan noget her. Det, altså, som I måske kan se, så altså, det har bare været total storage. Jeg bare kylet alle tingene, fordi det var det hurtigt, det var det nemme, men var det gode? Nej, tak. Så vi skal i IKEA i dag og købe alt muligt lækkert til. Og så skal jeg 100% få styr på det her, købe nye den her, og få styr på alt mit tøj og jamen, alt udstyr og sådan noget, for jeg savner et sted, jeg kan have mit udstyr. Så når jeg skal bruge det, så kan jeg lige tage det ud af en skuffe, og så når jeg er færdig med det, lægge det ned igen, fordi vi har det huller til buller, så lægger jeg kamera og droner alle mulige forskellige steder i lejligheden. Så jeg vil starte med at sortere ud, lægge alt på seng og finde ud af, hvad jeg skal bruge, hvad jeg ikke skal bruge, og så skal vi IKEA her lidt senere og købe lidt forskellige lækker. Det her, det er simpelthen alt, altså der er alt for alt muligt lort til, alt muligt lort af værktøj og en masse tøj og alt sådan noget der. Og så kunne jeg også godt tænke mig, at noget af alt det her kunne komme ind i skabet. Så nu er det egentlig empty hernede, der er det egentlig fint nok, så det skal være, der står bare en masse værktøj. Så jeg tror planerne nu er, at jeg smider det ud, som skal smides ud, og så, jamen, så vil jeg lige finde ud af sådan nogenlunde, hvordan jeg skal have gjort det i forhold til, hvad jeg vil gerne have ind i det skab her, og så skal vi egentlig bare mod IKEA. Jeg har allerede pre-booked, kan man sige, to hylder og sådan nogle organizer små rum til de her hylder, sådan, så man sådan egentlig bare sådan en skuffe, som man egentlig bare tager ud. Og der er planer om, at der skal ligge en masse kameraudstyr og kabler og stikdåser og alt sådan noget der, så det er helt bare klar. Så det er sådan grab and go-agtigt, hvis jeg skal bruge et eller andet. Og så skal jeg også have købt en ny den her til mit tøj. Og så er der også nogle rumdeler og sådan noget der, så det bliver mega nice. Lad os komme ud til IKEA. Yes. 11.5. Du tager parking nummer 6. Nummer 6, yes. Så bliver du bare i bilen. Super, tak. Kan det godt være der på? Ja, ja. Det er jo en Golf, jeg har jo. Nå ja, kæmpe bil. Skal vi hjem og samle? Nå, folkens, vi beslutter os for lige at tage herind også, fordi at, vi skal lige have nogle små ting. Okay, folkens, vi er ved at være færdige nu. Det ender altid med, at man bruger lang tid mere, for så skal hun lige have alt muligt at stå og bruge 10 år på planter, og jeg ved ikke hvad. Men vi har købt det, vi skulle, plus lidt mere til. Så nu skal vi lige ned og hente en enkelt hylde, og så tror jeg, vi er der. Og hvad hedder det? Okay, folkens, så er vi langt om hjemme kommet hjem, og jeg tænker lige, at der er sådan en lille IKEA-haul, hvad jeg har købt. Det første er IKEA skruer, skrådstræk, roadplugs. Det var egentlig bare fordi, at så har jeg et sæt, hvor det kan bare styr på det. Det var meget lækkert, hvis jeg skal til at være handyman. Så har jeg købt en skub, som er til tøj, som man kan hænge, ligesom jeg har derovre. Bare lidt bedre og hvid. Så har jeg købt sådan tre kasser, som også er lavet sådan noget stof ned, som man kan lægge ned i bunden, som jeg kan have jamen, ekstra tøj eller nogle kasser eller kabler eller andet. Tænker jeg kunne være mega nice. Udover det, så har jeg købt sådan nogle organiseringsrum, som man lavede i sådan noget stofagtigt noget, så det beskytter, hvis jeg for eksempel har noget kameraudstyr eller noget andet kabler, et eller andet, whatever. Dem har jeg også købt nogle af, de passer til en af de her packs hylder, kan man sige. Så har jeg købt to hylder, som man kan rulle ud, sådan nogle skufferagtigt noget. Og så har jeg købt en enkelt plade, som der også er derovre. Sådan, som man også kan bruge den til noget opbevaring. Så det er mega nice. Men nu tænker jeg, at vi begynder at samle det, hvis jeg overhovedet kan det. Altså, jeg er retarderet handyman, men altså, vi prøver, ikke også?
Okay, folkens, klokken er lige pt. Lidt over 9, og jeg har lavet en masse andet i dag også, som jeg desværre ikke har kunne filme endnu, fordi det skal bruges til en anden video, men det har også taget meget af dagen. Så det er sådan derfor, jeg kommer sådan lidt ting i gang med det her. Men nu skal vi få se, om vi kan få samlet de her kasser her, som er lavet af sådan noget, jamen stoflignende noget. Som egentlig bare gør, at det sådan er lidt mere beskyttet, og sådan, det får ikke nogen ridser, når det ligger nede i de her skuffer, kan man sige. Kutter lige op her. Sådan. Det ser sådan noget fra. Nå, sådan der. Jeg tror sgu, jeg har regnet den ud her. Det er jo sådan noget, man skal bruge 4.000 arme til det her. Okay, det var jo meget nemt. Så. Så den første her, så kan man lige lægge en drone, eller nogle batterier, eller noget. Skide smart. Nå, 80.000 to go. Okay, folkens, jeg fik samlet de her små kasser, og jeg er godt i gang med at organisere. Jeg er stadig sådan lidt i tvivl om, hvad de skal bruges til, og hvad der giver mest mening, men det er sådan noget, jeg tror, jeg finder ud over tiden, og sådan, hvad jeg mest har brug for. Men lige pt. Jeg synes selv, det ser ret nice ud. Jamen, så er der lidt forskelligt her. Der er en masse kameraudstyr pt. Jeg har nogle objektiver, min FPV-drone og goggles, og noget powerbank og sådan noget strøm og sådan lidt. Og den øverste her, den er empty pt. Hvad der skal være i den, det ved jeg faktisk ikke helt nu. Jeg tror måske, der skal være noget tøj, når jeg får noget sommertøj og sådan noget. Det er tøj, måske jeg bruger så meget. Eller så skal der bare være et eller andet sådan storage, I don't know. Men sådan, jeg har så meget lort nede i kælderen, som jeg også skal have sorteret i, fordi der er mange ting, jeg nogle gange er savne. Men det når jeg simpelthen ikke i dag, fordi at, ja, jeg skal op klokken 5 i morgen tidlig, så det når jeg altså ikke. Men det skrider fremad. Nu skal jeg bare have sorteret i alt det her gøjl her og lagt ind. Desværre er der ikke plads til, hvis jeg vil have alt det her på. Jamen så kan jeg ikke få den her lange en, jeg har købt den her, så den må jeg altså returnere. Og så bare beholde den her, og så må jeg måske lægge noget tøj ned her. I don't know, det ved jeg ikke. Men ja, nu vil jeg tænke, at jeg vil få sorteret det sidste, sådan, så sengen er clear og sådan noget der. Og så skal jeg nok give et efterresultat. Venner, så er det altså så godt, som det bliver i dag. Bum, så er det simpelthen blevet organiseret sådan nogenlunde. Jeg har lagt mine hoodies her indtil videre, nogle kasketter og sådan lidt. Og så har vi mit udstyr her, det har jeg gjort så meget ved nu. Jeg skal hente en masse udstyr ned fra kælderen af og lægge op, og jeg har noget udstyr under sengen, jeg skal have puttet i. Og så hernede, jamen så har jeg alt muligt værktøj og kabler og skruer og jamen, alt muligt ledninger og alt sådan noget, hvad man lige skal bruge til, når man skal lave det. Så det tror jeg faktisk egentlig var det for den her video. Jeg håber, I har kunne bruge den til noget. Håber, I kan blive inspireret til at gøre nogle af de ting, måske I heller ikke synes er sjovt, som bare skal overstå sig sådan. Den følelse efter, sådan, når det endelig overstod, det fandme nice. Og sådan, jeg tror, det er en god idé, sådan, at det gjorde jeg i hvert fald med det her projekt. Jamen, jeg satte det i min kalender og sagde, du skal gøre det i dag. Og så får man gjort det automatisk, også hvis man bare udskyder det. Så det er altså dagens budskab. Uha, man lyder bedre end alle andre. Det er jeg overhovedet ikke. Jeg prøver bare at gøre nogen glade og hjælpe folk der, hvor jeg nu kan. Så. Men ja, det er simpelthen done nu, og jeg er glad og tilfreds, og så skal der bare lige nogle ting i, som jeg skal hente ned fra kælderen og sådan noget, men det når jeg simpelthen ikke i dag. Og det har været en pakket dag i dag, så men jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.